Der er han, der var han. Fik du den? Du kan se, den er interesseret i os jo. Ja. Bare sejl stille og roligt. Bare sejl fremad. Nu op igen på den. Jeg tror, der er 2. Jeg kom lige der. Der er han. Bare sejl fremad, lidt mere fremad. Den er interesseret i os, i os jo. Sejl fremad. Det er jo den er interesseret. Stille og roligt. Det er lidt langsomt. Ja, jamen det er også fint. Det var bare fordi, du var ved at stoppe. Der var han derude igen. Den ned igen. Der kan være den anden kommer op nu også. Skubber et par. Ja, der var han derude. Jeg tænker, der er meget svin i Kalvehave, ikke? Der er en igen. Det går for.